Hej, jeg hedder Martin. I dag skal jeg bage. Jeg skal bage cookies med to slags chokolade. Og det skal jeg gøre på en Napoleon Prestige Pro 500. Og vi skal gøre det på vores bagesten til varmehylde. De her ingredienser, dem skal jeg selvfølgelig lige have mixet sammen. Det går jeg lige inden for at gøre på en rørmaskine. Og så bagefter skal vi ud og smide dem på grillen. Så har jeg fået mixet mit dej sammen. Grillen har jeg forvarmet til 180 grader. Og så skal vi bare lige have formet nogle af de her små cookies her. Er simpelthen bare lige sådan hurtigt. Sådan der, giv dem en lille tryk, og så skal det ind i grillen. Og jeg har snydt en lille smule ved at have lavet nogle herovre. Det er vigtigt, når vi bruger den her bagesten, at vi lige får et stykke bagepapir på, i hvert fald når vi bager. Og så lægger vi den bare sådan her. Så skal det have en 12-15 minutter. Lidt mellemrum mellem, det flyder en lille smule ud. Sådan. Og tæt på det bedst. Sådan. Vi lukker for grillen. Vi kigger lige til vores cookies an. Og de begynder at blive sådan lidt mørke i bunden, og en lille smule gylden på toppen. Så er de færdige. Så nu må vi se, om det kan lykkes mig for dem trukket her ud på. Sådan. Ej, det ser fint ud. Sådan. Det er smart ved at bruge sådan en bagesten her på varmehylden. Det er selvfølgelig, at man har mulighed for at lave noget inde i grillen, samtidig med, at man bager. Så man kunne faktisk godt have en steg eller noget til at være der, men lad det være med at være bøffer eller noget, man skal stå og vende hele tiden, så åbner og lukker. Det skal være noget, hvor låget er lukket hele tiden. Nu skal de her bare lige stå og køle af, og så når de lige er blevet kolde, så bliver de lidt hårdere i det, og så er de faktisk klar til at spise. Opskriften på de her cookies, dem kan du selvfølgelig finde inde på Backyard Livings hjemmeside på backyardliving.dk. Rigtig god fornøjelse ude ved grillen.